Hvad er dronningens mørke hemmelighed? Hvordan startede hun næsten en krig med Sverige? Og skulle hun i virkeligheden ikke have været dronning? Find ud af dette og meget mere i denne video, hvor vi tager et kig på 10 ting, du ikke vidste om dronning Margrethe. Husk at se med til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Fact nummer 1. Dronning Margrethe den anden blev født den 16. april 1940, hvilket gør hende 83 år gammel på tidspunktet af denne video. Hendes mor var den højgravide dronning Ingrid fra Sverige, som pludselig blev dansker, da tyskerne besatte Danmark den 19. april 1940, og derfor blev Margrethes fødsel fremskyndet en smule. Hele situationen med besættelsen var for meget for Margrethes mor, så derfor blev hun født for tidligt. Dronning Margrethe vejede 3.300 gram ved fødslen, hvilket svarer til en kylling, du kan købe i Superbrugsen. Den tidlige fødsel gjorde dog ingenting, og dronningen voksede op til at blive en intelligent pige, som allerede kunne tale rent som 2-årig. Fact nummer 2. Jeg snakker tit om verdensrekorder, der bliver slået af forskellige danske YouTubere og andre berømtheder. Men vidste du, at dronning Margrethe også har nogle rekorder selv? Dronning Margrethe har nemlig brudt en 523 år lang tradition ved at blive dronning. Siden 1448 har Danmark kun været styret af konger med navnene Christian og Frederik. Den tradition sluttede, da dronning Margrethe kom til magten den 14. januar 1972. Med 52 år på tronen er hun også en af de længst siddende regenter i Danmarks historie. Det putter hende i en kategori af regenter, som har været på tronen i rigtig lang tid. Hun er oppe på samme niveau som Valdemar den anden, der sad i 39 år, Erik den 7. af Pommern i 43 år, Christian den 4. i 60 år og Christian den 7. i 43 år. Som alle nok ved, annoncerede dronningen Margrethe, at hun abdicerer, altså stopper med at være dronning. Fra den 14. januar vil det altså være hendes søn, kronprins Frederik, som bliver konge. Fakt nummer 3. Det er ikke unormalt at få nogle fine bryllupsgaver, men uanset hvad man får, så tror jeg ikke, man kan slå dronning Margrethes bryllupsgave. Da hende og prins Henrik blev gift i 1967, fik de nemlig et helt slot i bryllupsgave. Jep, sådan et her. Det her er Marselisborg Slot i Aarhus, som hun fik af sine forældre. Margrethes far tilbød, at hun kunne bruge Marselisborg frit, og at hun kunne indrette slottet helt som hun havde lyst til. I starten var hun faktisk ved at sige nej til tilbuddet, men hendes mand overtalte hende til at sige ja, og det kan jeg godt forstå. Jeg mener, hvem vil ikke gerne have et helt slot? Åbenbart bruger Margrethe ikke slottet særlig meget, for hun husker det bare som et gammeldags hus med ikke ret kønne møbler. Hvis hun ikke gider have det, så kan jeg da godt tage det. 79% af jer, der ser mine videoer, er ikke abonneret. Det betyder, at I går glip af spændende videoer som denne. Så subscribe da lige. Du får fede videoer hver uge. Det er helt gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Fact nummer 4. Dronning Margrethe er i sin 80'er, hvilket betyder, at hun har oplevet en hel del i sit lange liv. Som jeg nævnte før, så blev hun født under besættelsen. Hun var kun 5 år gammel, da hun fejrede afslutningen på 2. verdenskrig på befrielsesnatten. Det gjorde hun simpelthen ved at stå op og drikke en gul sodavand. Se, det er sådan, man fejrer en stor begivenhed. Farven på den gule sodavand er også andre steder at se i dronningens liv. En af hendes mest ikoniske outfits er nemlig denne flotte regnjakke. Denne berømte farvestrålende regnjakke har faktisk en meget sjov historie. I virkeligheden var det overhovedet ikke en regnjakke, men faktisk er det en voksdug. Dronning Margrethe købte den engang i 90'erne i et engelsk stormagasin, og fik den så syet om til en regnjakke. Skægt, ikke? Fakt nummer 5. Dronning Margrethe er kendt som en meget kærlig og elskværdig dronning, som altid ses med et smil på læben. Uanset hvad, har hun altid noget positivt at sige, men hun har også en mørkere side, man ikke hører så tit om. Der er nemlig en hel masse ting, som dronningen frygter, og også ligefrem hader. En af de ting, dronning Margrethe hader allermest, er åbenbart minigolf. For at bruge hendes egne ord, så kunne hun faktisk ikke tænke sig noget værre. Det er lidt underligt, for hvem kan ikke lide minigolf? Dronning Margrethe er også utrolig bange for heste, selvom hun engang red som teenager. Hun har også afvist at tage på junglesafari med prins Henrik, fordi hun hader dyr, der kribler og krabler. Dengang hun var lille, var hun rædselsslagen over for skeletter og mørke. Hun var også bange for at se film af en eller anden grund. Der er også bestemte personer, hun ikke bryder sig om, som f.eks. kongen af rock and roll, Elvis Presley. Hun mødte Elvis i Hollywood i 1960, og hun var ikke særlig imponeret. Hun syntes, han var rædselsfuld. Fakt nummer 6. Noget af det, der gør dronning Margrethe så ikonisk, er hendes lidt dårlige vane med at ryge. Dengang hun var ung, var det normalt at ryge som barn eller teenager. I et interview med BT i 2004 fortalte hun, at hun aldrig havde forsøgt eller overvejet at stoppe med at ryge. Dog blev det meddelt af hoffet i 2006, at hun dog ikke længere vil ryge, når hun var ude i offentligheden. Til sidst i år 2023 blev det meddelt, at dronningen var stoppet helt med at ryge siden en rygoperation tidligere på året. Så ikke flere cigaretter til dronning Margrethe. Godt for hende. Nummer 7. Noget danskere ser frem til i slutningen af hvert år er dronningens berømte nytårstale. Vidste du faktisk, at det ikke er dronningen, der skriver talen selv? Eller rettere sagt, det er ikke hende alene, der skriver alt. Nytårstalen bliver nemlig lavet i samarbejde med statsministeriet, dronningen og hendes nærmeste rådgivere. Først sender statsministeriet et dokument med forslag til emner og formuleringer. Det drøfter dronning Margrethe med sin folk, hvorefter talen skrives og bliver godkendt af statsministeriet. Så dronningen har faktisk en ghostwriter på en måde.
Husk at tjekke vores mest utrolige trøjer ud. De er perfekte til de smarteste detektiver og de allerstørste dinosaurfans. Glem ikke kæmpe musmåtten med UFO'er på og superbrillerne, der kan se fakta. Så husk at tjekke det hele ud med det første link i beskrivelsen. Fakt nummer 8. Mange har undret sig over, hvad der sker, når dronningen på et eller andet tidspunkt dør. Det spørgsmål har dronning Margrethe selv svaret på. Hun har nemlig allerede planlagt sin egen begravelse. Hun skal ligge i Roskilde Domkirke i et sarkofag, lavet af kunstner Bjørn Nørgaard, som ifølge kongehuset har kostet 29 millioner kroner at lave. Se, det er en meget flot måde at gå ud på. Fakt nummer 9. En af de mest chokerende facts er, at dronning Margrethe i 1980 var ved at starte en ny svenskerkrig. Det skete, da hun fløj med et dansk militærfly hen over Sverige, da to svenske jægere forsøgte at tvinge hende ned. Heldigvis fandt de ud af, at det ikke er en spion, men bare den danske dronning på vej til Bornholm. Jeg tør slet ikke tænke på, hvad der ville have været sket, hvis de havde angrebet hendes fly. Fakt nummer 10. Vidste du godt, at det ikke engang var meningen, at dronning Margrethe skulle blive dronning? Da dronning Margrethe var lille, kunne hun ifølge tronfølgeloven nemlig ikke blive landets regent. Det var kun drengen, der kunne det, og hendes forældre, kong Frederik 9. og dronning Ingrid, fik tre døtre, men ingen sønner. Det betød, at det var arveprinsen Knud, der skulle blive kongen, hvis han levede længere end sin bror, kong Frederik 9. Men den skiftende regering ønskede at ændre tronfølgeloven, så Frederik 9.s ældste datter Margrethe kunne blive dronning. Nogle mente, at ændringerne i tronfølgeloven skyldes, at Knud ikke var særlig egnet som kongen. I hvert fald blev loven ændret, og Margrethe blev til dronning Margrethe. Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er GamerFister159. Tillykke GamerFister159, du besvarer alle spørgsmålene fra sidste video rigtigt, og får nu din plads i denne video. GamerFister159 har en masse gaming videoer på sin kanal, og de fleste handler om Minecraft. Der er alt fra Bedwars til et godt gammeldags survival let's play. De har også lavet en mega sej sang, så hvis det alt sammen lyder godt, så husk at de altid kan tjekke deres kanal ud med linket i beskrivelsen. Men videre til quizzen. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. Hvor lang tid har dronning Margrethe siddet på tronen? A. 43 år. B. 52 år. Eller C. 60 år. Spørgsmål nummer 2. Hvor kommer dronning Margrethes mor fra? A. Sverige. B. Danmark. Eller C. England. Spørgsmål nummer 3. Hvem skulle rigtig have været kongen i stedet for Margrethe? A. Prins Knud. B. Grev Ingolf. Eller C. Kong Minigolf. Har du alle svarene? Super! Skriv dem ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person med alle svarene rigtige og giver mig et shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer om at vinde 3 gange større. Det bliver i hvert fald meget lettere at vinde, og så støtter det kanalen utrolig meget. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber, du har nyttet sig med, og så ses vi i den næste utrolige video.